Ja. For noget tid siden, der fik vi på aftenshowet en mail. Mailen var fra Søværnets Officersskole, for de har nemlig et tovtrækningshold, som ikke bare er Danmarks bedste, men også er Nordens bedste. Og de udfordrer hvem som helst, der tør at stille op mod dem. Og Peter Højgrav, mailen den var jo fra dig. Ja. Og fortæl mig lige, altså tovtrækning, er det sådan en ny disciplin i det danske forsvar? Det er det sådan set ikke. Det har været tradition i mange århundreder, at under flådebesøg, at man har konkurreret på kajen i at trække tov, de forskellige besætninger imellem. Og I var altså ret skrappe til det. I er nordiske mester, og i morgen der skal I faktisk til EM i Holland. Men hvilke sådan tips og tricks skal man kunne for at være god i tovtræk? Jamen for det første så handler det om ens udstyr. Det vil sige vores sko her. Det er simpelthen, det gør simpelthen dit ben til en menneskelig pløk. Du har simpelthen så meget kontaktflade med jorden som overhovedet muligt. Og så er det simpelthen at få holdet til at fungere som en helhed. Og da du skrev til os, så skrev du altså det der med, at I stiller op mod hvem som helst. Og på aftenshowet, der overvejede vi sådan set at stille op med alle vores stærke kameramænd og lydfolk. Men vi fandt faktisk nogen, der var endnu skrappere. Der står en hel masse fyre hernede bagved. Og Christina Pust, det er dig, som har taget dem med. Hvad er det for en flok? Jamen, det er jo min benhårde drenge, som skal give en god værdig modstand her. Og de dyrker noget, der hedder CrossFit. Yes. Hvad er det? Jamen, det er en blanding mellem sprint, ud og styrke og gymnastik. En lille mix af det hele, som skaber den her vilde udøvelse her. Jeg synes, de ser hårde ud. Hvad siger du, Peter? Jeg tror, de ville håbe, at vi skulle spille fodbold mod hinanden. Der er selvtillid her. Vi skal snart have gang i dysten, men forklar lige, hvordan vinder man sådan noget tovtrækning? Hvis vi lige går herned. I skal jo selvfølgelig trække i hver sin ende, men hvordan vinder man? Jamen, sejren er i hus, når man får det her stykke tape ned over de røde kejler dernede. Så hvis den der stykke rød nedover, så har I tabt, hvis det andet stykke... Det midterste tape ned over de gule kejler dernede. Ned over de gule skal den der helt ned, før man har vundet? Okay. Godt. Jamen, lad os gøre klar til kamp. Peter, du skal ned og trække sammen med Søværnet. Og drenge, I må meget gerne stille op. Og vi har jo altså også en dommer, Peter. Fat rebet! Stræk rebet! Hold! Klar! Træk! Vi vil gerne lave et efterinterview, Sisse. Og husk. Der vandt, men efter en meget hård kamp, må man sige. Hold da op. Peter og Christina. Kan du overhovedet trække dig? Ja da. Altså, de gav dig ret godt modstand. Hvad mener du? Det gjorde de da. Men vi plejer at køre 3 omgange, jo. Ja. Så hvis de kan tage 2 mere, altså, så... Christina, hvad siger du til det? Hvordan synes du, CrossFit-drengene gjorde det? Jeg synes jo, det er klart, det er fantastisk, men jeg synes da også, at vi skal invitere de stærke drenge op til Butchers Lab, og så kan vi vise dem, hvem der er stærke der. Ja. Altså, jeg stod jo sådan lidt, Peter, og... der bliver altså pustet her om bagved. Jeg stod jo sådan lidt og kunne næsten ikke få vejret, og jeg synes, det så ud som om, det var meget lige. Hvordan er de her kampe normalt? Kan de godt strække sig over et helt minut, eller er det normalt 5-10 sekunder? Men jeg tror, de længste kampe, det er omkring en 6-8 minutter, hvor folk simpelthen står. Og der er vi ikke helt endnu. Så er der godt med syre i armene, kører. Ja, det er der, helt sikkert.
Til allersidst, så skal jeg lige høre, nu skal I jo altså til EM i morgen. En ting er, at I er nordiske mester. Har I en idé om, hvordan jeres chancer er til et europamesterskab? Jamen, vi var over i Sverige og mødte nogle rigtig professionelle derovre, og de var dygtige. Så vi er der for oplevelsen, og simpelthen for at blive bedre. Vi regner ikke med at vinde noget, det gør vi ikke. Og du sveder, og du puster. Du kan altså ikke. Du må indrømme, at det var lidt hårdt. Lidt hårdt måske. Tak for besøget, Adam. Tak, CrossFit. Tak for det. Tak. Og nu skal vi ind til Mads. Ja, godt